ved julemandens krølskæg, Sofie. Det er morgen. Hvad? Ja, det er blevet morgen. Vi har pyntet op hele natten. Hvad? Ej, det kan da ikke passe. Jo, klokken er morgen. Hør selv. I, du store kanelstang. Mm. Ej, men det er simpelthen også så hyggeligt at pynte op til jul. Ja, og jeg er ikke engang træt. Oh, wow. Jamen, jeg elsker simpelthen den julekrans. Kan du huske, hvem der har lavet den? Det var da gamle tante Fisenknast. Ej, hun var simpelthen så glad for dig, Sofus. Hun var endnu gladere for rotter. Ja, det er vist mere, end man kan sige om Bjarne Bjørnekrammer. Ja. Når jeg sagde, at der var endnu en overraskelse på din fødselsdag, så regnede du næppe med, at det var det her, Bjarne. Vidste du, at der findes 60 forskellige rottearter? Brunrotten her, bedre kendt som vandrerotten. Dens tænder vokser gennem hele livet. Fortænderne er lange og kraftige og kan bide igennem de overraskende stærke ting. Og så er den stort set altædende. Men det vidste du jo godt. Ikke, Bjarne? Det skal man nemlig vide. Som zoodirektør og chef for alle dyrene og den største forlystelse i Odense. Men hvad du ikke vidste er, at Rattus her ikke har spist i flere måneder. Og hvis du ikke læser, hvad der står på den seddel, der hænger på det kamera der, så har jeg lovet Rattus her en bjørnekrammerbid. Og du ligner en rigtig godbid. Forstår du, hvad jeg siger til dig, Bjarne? Flot, bjørnekrammer. Kære alle sammen. Tak for en dejlig fødselsdagsoverraskelse. Jeg blev meget glad. Jeg er faktisk så glad, at jeg besluttede mig for at tage på ferie fra jer. Nu skal du bare se, lille Bjarne Bjørnekrammer. Her skal du bo. I rigtig, rigtig lang tid. Hvor er det dejligt. Ja, nu ligner det endelig vores gamle julehytte igen. Ja, oh, det er næse nus med nice. Nu kan julen bare komme an. Der er altså stadig meget, vi skal nå. Ja, vi skal pakke julegaver ind til alle børnene, og så skal vi som altid se, om vi kan ramme den helt magiske opskrift på risengrød. Oh. Så skal vi ud og skabe gode minder til alle gæsterne i Odense Zoo, og frem for alt, dyrene. Du store grød, det er jo morgen. Så er det morgenmøde for alle dyrepasserne og de andre ansatte i Zoo. Lækre smørklat. Ja, du har ret. Lad os komme afsted til morgenmødet. Huha, vi nåede det lige. Morgenmødet er ikke gået i gang endnu. Hvorfor Bjarne heller ikke kommet endnu? Godmorgen alle sammen. Morgen og tak for sidst. Det var... Det var en rigtig god fest. Ja. Jeg er totalt ved siden af mig selv. Altså, der sker noget meget mærkeligt. Altså, det, virkelig. Jeg forstår det overhovedet ikke. Fordi, og jeg ved ikke, om I også har fået sådan en mail fra Bjarne. Nej, ikke nogen mail. Altså, hvor det, fordi han sendte sådan en video, hvor han siger, at han... eller han er, I ved... Og jeg tænker sådan set, at det bedste er nok nu, at vi måske bare lige ser den her video sammen. Og så må vi jo så lige prøve at... Ja, vi, ved I hvad? Jeg tænder lige skærmen her, og så prøver vi lige at se den sammen, og så må vi jo så lige snakke om den her. Men prøv lige at se den. Kære alle sammen. Tak for en dejlig fødselsdagsoverraskelse. Jeg blev meget glad. Jeg er faktisk så glad, at jeg besluttede mig for at tage på ferie fra jer. Derfor er jeg taget til de varme lande på ubestemt tid. Jeg ved ikke, hvornår jeg kommer tilbage, men indtil da, så udnævner jeg Gisela von Kankenstadt som ny zoodirektør. Som I nok kan forstå, er jeg jeres nye chef. Og mærk jer mine ord. Der kommer til at ske store ændringer her i Odense Zoo. Uhyggeligt store ændringer.
For det første vil jeg fremover have kontor i kælderen. Og der er man selvfølgelig velkommen, hvis jeg har inviteret. Hvis ikke, så bliver man væk. Er det forstået? Hvad i den lede julestjerne skete der der? Hvis Bjarne Bjørnekrammer har ansat hende der som soldirektør, så er han skidt i billederne. Sofus og Sofie, vi er nisser 7 dage om ugen.